Hej og velkommen. Mit navn er Per Christensen. I den følgende sekvens, der vil vi tale om følgende emne. Lidt mere indledning til faget bærende konstruktioner. Jeg vil gerne indlede semesterets arbejde inden for bærende konstruktioner med et par, om du vil, filosofiske bemærkninger. Hele området inden for bærende konstruktioner i konstruktøruddannelsen bør altid indledes med nogle betragtninger om, hvorfor vi overhovedet har ingeniørfagområdet i konstruktøruddannelsen. Se, en af konstruktørens absolute kernekompetencer er overblik, overblik og atter overblik. En konstruktør er måske den af byggeriets parter, der er kendt for, og skal også være, den der er kendt for, at kunne demonstrere overblik over byggeriets faser. Lige fra idé, projektering, hen over økonomi, udførelse og senere til drift og vedligehold. Jeg har ofte kaldt konstruktøruddannelsen for byggeriets kaospilotuddannelse, men navnet er jo ligesom brugt før, og vi behøver det da heller ikke. Eftersom konstruktørens arbejde og navn for den sags skyld efterhånden jo er ret kendt. Alligevel hører man nogle gange folk sige, en konstruktør, er det ikke en halv arkitekt og en halv ingeniør? Nej, det er det naturligvis ikke. En konstruktør er en hel person, og i uddannelsen er der ganske vist elementer fra arkitektområdet, ligesom der er elementer fra ingeniørområdet, men det er alt sammen for om muligt at bibringe konstruktøren det her overblik, sådan at han eller hun for den sags skyld kan indgå i projektledelse i alle byggeriets faser. Hvad skal en konstruktør da så kunne, altså inden for faget bærende konstruktioner? Jo, han skal lige præcis vide så meget om bærende konstruktioner, at han bevarer, ja, jeg siger det igen, overblikken. Overblikket over sin bygning, altså søge at finde så meget statisk forståelse, at han får designet en bygning, der er stabil, og at han finder dimensioner på bygningsdelen, ja, i princippet på nemmest og hurtigst mulige måde, men dimensioner, der med så stor sandsynlighed ikke skal laves om. Når en, ja, jeg kalder dem nogle gange en beregnerslave, altså typisk en ingeniør, når de kaldes ind på projektet. Så på den måde er der jo lidt om snakken, at en konstruktør er en halv arkitekt og en halv ingeniør. Jeg er da for øvrigt sikker på, at vi kunne få en ganske god konstruktør ud af en studerende, der starter med en arkitektuddannelse, tager en bygningsingeniøruddannelse derefter, og så slutter af med konstruktøruddannelsen. Men hvis du altså ikke har planer om at tage en ingeniøruddannelse, så gælder det for dig om at få så meget statisk forståelse for byggeriet, at du kan bevare overblikket, at du kan designe stabile og sunde konstruktioner, der med andre ord ikke skal laves om, når den beregningsansvarlige regner efter, og at du anvender dimensioner, som du er kommet frem til, i princippet jo på nemmeste og måske hurtigste måde, men som er så pålidelig som muligt under hensyntagen til, hvilken fase af byggeriet du er i. Der er i princippet altid følgende metoder til at finde egnede dimensioner på vores konstruktioner. Der er for det første beregning. Derefter kommer tabelopslag, så er der overslagsberegninger, og endelig er der jo skøn, altså det at skønne en dimension. Ja, det vil jo svare lidt til at stikke fingrene i jorden og digte lidt. Hvis du kigger på mulighederne, så kan du også sikkert se, hvilken metode, der er den sikreste. På konstruktørstudiet, der vil du få teori og færdigheder inden for alle områderne, og du vil vide, at jo mere du nærmer dig metode 1, altså beregningen, ja, jo nærmere og jo mere bevæger du dig nærmere på ingeniørens arbejdsområde. Kunsten for en konstruktør er så at prioritere indsatsen i forhold til de her metoder, alt efter hvor meget tid der er til rådighed, hvor vigtig den pågældende byggekomponent er, altså er det hoveddækket over vestfløjen, eller er det dimensionen på et vinkelbeslag til krydderihylden. Alt sammen er det et spørgsmål om prioriteringer og stadigvæk at forsøge at bevare det her overblik.
Jeg vil give et forsøg på at finde det her overblik inden for området statik i det klip, som jeg kalder statikkens univers ifølge PC. Vi ses.